Ja, her kommer et forsøg mere med hydraulik og med, hvordan væsken lægger sig. Og vi kan se her, her har jeg en slange med noget farvet vand. Og hvis vi ser, højderne af vandet er der, og de er, som man nok godt kan se, lige høje. Det vil sige, hvis jeg tager en lineal og holder den her og der, så er linealen vandret. Og det er lige meget, om jeg nu tager den her og holder op her, der er stadig vandret over den ene side eller den anden side, højere op eller længere ned. Det er lige meget. Vandret. Det system, det kan man bruge meget smart, og man har gjort det faktisk i århundreder. Hvis man vil finde ud af, om noget er lige højt, eller hvor meget den ene er højere end den anden. Det kunne for eksempel være her i vinter i februar, nede ved Silkeborg, hvor Gudenåen gik over sine bredder og begyndte at oversvømme husene. Hvis man nu var en, der havde to huse, eller et annex og sit hus, og man var usikker på, hvor det smarteste at være, hvis vandet stiger, hvor er gulvet højest, der er nok smarteste at være, jamen så kunne man bruge den her metode for at finde ud af det. Man skulle bare have en slange, der var langt nok til at nå fra det ene hus til det andet. Ikke også? Fordi man kunne selvfølgelig også bare tage en lang pind og lægge den her, og så sige, ah, der er længere ned end her, og det kan vi godt se, der er. Men skal det være præcist, eller er der meget langt, der kunne for eksempel være 100 meter imellem husene, eller en kilometer for den sags skyld, jamen så tager man bare sådan en slange, så løser man problemet med millimeters nøjagtighed. Fordi man kan tage den ene slange inde og sætte på gulvet. Nu har vi sat den på gulvet her i det ene hus, og jeg kan se, at jeg skal lige dreje lidt. Sådan. Nu har vi den på gulvet i det hus her. Her har vi gulvet af det andet hus. Og hvis man ikke lige kan se, at den er højere end den, fordi der var langt imellem, ja, så kan man jo gå ud og måle, og så kan man sige, hvis man ellers finder tomstokken rigtigt, her er der 7 cm fra vandoverfladen og ned til gulvet. Og her er der 29 cm fra vandoverfladen og ned til gulvet. Så forskellen er 29 minus 7, og det kan de fleste nok finde ud af, 22 cm højdeforskel. Og som sagt, der kunne være en kilometer mellem husene. Intet problem. Det er smart.